timerne her, musikken for Counting Crows, den hedder Mr. Jones Mosen. 7-8 minutter over 14 blev den på en, må jeg have lov til at sige det, en tirsdag eftermiddag, som jo nærmest er som en middelgod dansk sommerdag. Det er jo nærmest en forårsdag ude på den anden side af vinduerne. Det er jo fuldstændig mærkeligt, når vi er gået over til vintertid, og vi er på vej imod 1. november. Det er sådan noget, der godt kan virke en lille smule skræmmende. Men det skal ikke få mig ud af synd. Jeg vil godt have lov til både at sige tak til både Torben og ikke mindst den kære Mike Ford, som jo har stået her og holdt hinanden i hånden og hygget i VLR Workzone. Vi har endnu en spif eftermiddag foran os, hvor vi jo stadigvæk skal lytte efter Kim og hans falske guitar. Lukker den op, skal du bare ringe ind til mig. Og så er der altså til den der nummer 3 igennem billetter til Bjørnskov, vores egen lille close-up-koncert her den 11. november i matriklen her på VLR. I hallen, i salen ude ved siden af. Hvad ellers jo, vi har jo tæppefald. Vi skal også se lidt på tossegassen i den her time. Vi er stået ind i byttebørsen. Der er dagens emne og dagens lille dilemma på et tidspunkt. Spørgsmålet er nu bare, hvad er der dog sket i siden i går i år? Vi er godt nok tæt på Halloween, men alligevel. Bevæbnede teenager i klovnedragter skaber panik i dele af Frankrig med overfald på tilfældige mennesker. Klager over væbnede klovne er strømmet ind til politiet fra forskellige dele af landet. Ja, det har jeg sagt. Franskmænd er lidt småtosset, som de ville have sagt i Asterix og Obelix. Robbie Williams og fruen Ida Fields er nu blevet forældre, det taler vi om i tæppefald, men de var pænt fjollet i går midt under fødslen af parrets andet barn. Først med mærkelige billeder af fruen, og senere med de mærkeligste videoer, hvor han står og synger. Det kommer vi også ind på. Så kan vi fortælle, at den britiske designer Victoria Beckham, som jo tidligere var en del af popgruppen Spice Girls, er udnævnt som Storbritanniens mest succesfulde iværksætter. Hun tjener kassen. De danske F-16-fly har nu været på 50 missioner i Irak, siden flyene blev sendt på vingerne den 16. oktober. Nu er svenskerne igen blevet forarvet over os danskere. Vi er også så farlige herover. En pludselig storm af forarvelse på de sociale medier har fået det svenske forlag Bonnier til med øjeblikkelig virkning at trække Grete Dirken Holmfeldts mere end 10 år gamle bog Vil du være min kæreste tilbage. Det er en børnebog, og deri indgår blandt andet ordet mere. Det kan man ikke. Siger der røg svensken fuldstændig på halen. Lad os få den væk fra hylderne. Og så er der jo hele den her polemik med, hvad skal være Danmarks nationalret. Sådan lød spørgsmålet jo fra fødevaretossen Dan Jørgensen. Og undskyld, jeg siger det, de 3 finalister, det er brændende kærlighed, stegt sild og stegt flæsk med basillegodter. Hvor flæskestegen? Hvor frikadellerne?